Så skal vi prøve at se på en anden opgave fra 2013 januar, hvor man skal se på skaleringsargumenter og hvordan man kan bruge dimensionsanalyse til at få viden omkring et bestemt system og hvordan det opfører sig. Og udgangspunktet er den firkantede plade, der er vist herovre, der er sat fast i et hjørne, som den kan svinge omkring, og så skal man så beskrive sammenhængen mellem pladens dimensioner, altså dens højde og bredde, og den svingningstid, og eventuelt pladens vægt, hvis det også går hen og har en effekt, og tyngdeaccelerationen, det vil sige alle de her fem værdier. Og så får man noget at vide med, at jamen, vi har målt H, B og M til nogle bestemte værdier i et eksperiment, hvor vi så også finder svingningstiden til hvad cirka et sekund, og så skal vi så prøve at se, hvad vi kan bruge alt det her til. Og udgangspunktet er så, at vi skal starte med at bestemme et sæt af dimensionsløse størrelser, som kan konstrueres ud fra de angivne fysiske størrelser. Og det kan vi så starte med. Så angiv sæt af dimensionsløse størrelser. Og der skal vi lige prøve at have listet det hele ned. Den bliver målt i enheden for H. Jeg må hellere lige skrive det, som jeg har gjort det på klassen flere gange. Det er sådan der, enheden for B. Den er også meter. Og så har vi pladens vægt. Det er det store M her. Der bliver målt i kilo. Så har vi tyngdeaccelerationen G. Der bliver målt i meter per sekund i anden, og til sidst så har vi svingningstiden t, som bliver målt i sekunder. Og vi kan så starte med at få lidt overblik over det her, fordi vi har 1, 2, 3, 4 og 5 forskellige variable. Og vi har meter som en enhed, vi har kilo, og vi har sekunder, tre enheder, eller tre basisenheder, giver så, at vi har to dimensionsløse grupper. Og de kan vælges på rigtig mange forskellige måder. Den letteste måde at finde dem på er egentlig lidt ved at få et overblik over det her, se, er der to enheder, hvis dimensioner går ud med hinanden. Et eksempel kunne være H og B, fordi H måles i meter. Hvis jeg så deler med B, så bliver den samlede enhed af den her størrelse. Den bliver enhedsløs, eller der er ikke nogen enhed på den, fordi meter går ud med meter. Og så har vi den første gruppe. Og så kan vi så prøve at se, at okay, så kan vi bruge så kan vi prøve at se, om vi kan bruge en eller anden kombination af de andre enheder og se, om vi kan komme nogen steder med det. Vi kan se, at den her store M, der indgår der kilo i enheden, og den indgår ikke rigtig nogen andre steder, så den kan vi strege ud. Der er ikke nogen chance for, at vi kan lave en enhedsløs gruppe, hvor massen indgår, fordi der ikke indgår kilo nogen af de andre steder. Og så det, der er tilbage, det er et eller andet med G og T. Det er de to eneste, der indgår sekunder ved. Og så kan man så forestille sig, at man kan tage T gange med sig selv to gange. Og så gange G, altså noget i stil med det her G. T i anden. Enheden af den vil være meter. Men vi har jo allerede noget, der har enheden meter. Og den kan vi så bruge til at slippe af med den enhed her. Vi kan for eksempel dele med H, så vi ender med G til i anden, delt med H. Og den her størrelse vil så også være dimensionsløs. Så svaret på den første opgave er, at der er to dimensionsløse grupper. Og et eksempel på de dimensionsløse grupper kunne være det her to. Jeg kunne finde på mange andre. Jeg kunne tage den inverse af den her, altså B
bytte om på, hvad der står op foran og for neden. Jeg kunne bytte H'et her ud med B og gøre flere andre ting. Men det er der ikke nogen grund til. Men nu har vi to værdier, vi kan bruge som udgangspunkt. Så den næste størrelse. Det er så et spørgsmål om, eller det næste spørgsmål, det er, at hvis vi nu tager alle dimensioner på pladen, der fordobles, hvad sker der så med svingningstiden? Og med dimensioner, så mener jeg højde og bredde. Så det kan vi lige prøve at se nærmere på. Alle dimensioner fordobles. Hvad sker der? Med ting. Godt. For at kunne svare på det her spørgsmål, så skal vi se på begge de to dimensionsløse grupper. Og dem skriver jeg lige ned herover. Vi har H delt med B. Og vi har G gange T i anden delt med H. Det er sådan, at de her dimensionsløse konstanter, når man går ud og måler på den en gang, så vil man finde en værdi for den i den opstilling, man nu måler på. Og det er så den, der beskriver, hvordan systemet opfører sig. Og tager de to længder deler med hinanden, så vil jeg få en værdi på K1. Og hvis jeg tager den her størrelse med tyngdeacceleration gange svingningstiden i anden delt med H, så vil jeg få en ny værdi for K2. Og det, der er så interessant at se, det er, at uanset hvordan jeg skalerer systemet, hvis jeg nu fordobler alle længder, så vil den her størrelse stadigvæk have samme værdi K1. Så nu smider jeg lige en masse et-taller ned i den her, for at vise, at det er ting fra den første måling. Det betyder så, at jeg kan gå ind og sige, jamen H1 delt med B1. Det er en dimensionsløs værdi, men den skal så have samme størrelse som H2 delt med B2, som er de nye længder. Men dem kender jeg godt en størrelse for, fordi de er blevet dobbelt så store som de gamle. Så H1, 2 gange H1 og 2 gange B1. Men her går de her to ud med hinanden, og så er H1 delt med B1 lige med H1 delt med B1. Så den del passer. Vi har altså ikke ændret på den første dimensionsløse størrelse. Det vi så kan prøve at se på, det er, hvad sker der med den anden. Der har vi G1 gange T1 i anden, delt med H1. Som så skal vi lige med G2, T2 i anden, og så delt med H2. Og så kan vi så indsætte de værdier, vi kender for længderne hernede, og se om der er et eller andet, der går ud med hinanden. Jeg skriver lige op forfra. Jo, der er en ting mere, vi kan gøre. Det er fordi, de to tyngder og accelerationer, det er det samme. Den værdi har vi ikke ændret på. Så vi ender med at have T1 i anden delt med H1 er det samme som, eller lige med T2 i anden delt med og så 2H1, fordi vi havde fordoblet den her længde. Og så er det et spørgsmål om, at vi skal have omskrevet den her, til vi får den på den form, vi gerne vil have. Og jeg vil gerne have den sådan, at der står t i anden, eller t2, er lige med et eller andet. Og hvis vi bare starter med t2 i anden, så har jeg de her 2 gange h1, jeg skal have herover, og så er der h1, der går ud med h1. Så jeg ender med 2 gange t1 i anden. Eller til 2 er lige med kvadratrod 2 gange til 1. Og så kan jeg så indsætte de værdier, jeg har fra mit oprindelige forsøg. Altså hvor svingningstiden var 1 sekund. Og så ender jeg med at have en værdi på cirka 1,4142 sekunder, som så er svaret på, hvor meget svingningstiden bliver øget.
Så det var en fuld besvarelse af opgave 2.